Goddag. Så er vi kommet ind i august. Midt i er vi faktisk sensommerens måned. Vi stiler frem mod på søndag, den 19. august, hvor vi har højmesse som vanligt kl. 10. Og det er denne gang sådan lidt særligt, fordi det er en radiogudstjeneste. Det betyder, at gudstjenesteformen er lavet lidt om. Vi gemmer for eksempel nadveren til efter radiotransmissionen er slut. Det er fordi, vi har kun 53 minutter til sådan en radiogudstjeneste. I kan selvfølgelig høre det i radioen. Jeg synes nu, I skal komme herhen, være med til at synge og være nærværende, og synge så højt, så radiolytterne finder salmebogen frem. Hvad skal vi så have om på søndag? Jo, farisæeren og tolderen. Vi kan ikke lide ham, farisæeren. Vi kan godt lide tolderen. Vi har alle sammen en farisæer i os, og vi har grund til at bede som tolderen. Vi skal høre om, at Gud er den Gud, der samtidig må bøje os, men det er kun for at løfte os op. Og så skal vi høre om den Gud, der når vi er bøjet og nede, løfter os op i højhed. Det er det, vi skal have om på søndag kl. 10 i St. Pauls Kirke.